Jeg er i gang med min Moby-sweater fra Petit Knit og er nu færdig med mit rygstykke og skal altså til at samle op til venstre skulder her. Og når vi skal samle masker op til den her skulder, så skal vi samle op imellem maskerne. Og den allernemmeste måde at orientere sig på, når man skal det er altså ved at kigge efter sin opslagskant. Og så simpelthen samle op under hver maske i opslaget. Så jeg vil altså samle op her, og under den næste maske her, og under den næste maske der. Så rammer vi ned lige midt imellem maskerne. Når vi er ved vores drejede masker, altså her, her og her og her, så skal vi derimod samle op midt i masken, for at få det mest harmoniske maskebillede, når vi strikker videre her. Så det vil jeg lige vise, hvordan man gør. Jeg starter heroppe, hvor min skulder begynder at skrå. Det gør den her ved min vrangmaske. Så jeg finder lige mit garn frem og hopper under den første af de her masker her med min vrang. Sådan der. Tager garnet med igennem og hopper under den næste. Og så er vi faktisk allerede henne ved den første af de her drejede masker. Så i stedet for at hoppe under den næste her, så hopper jeg lige hen og ind midt i masken her. Og der kan jo godt ligge en vendemaske eller et eller andet, der gør det lidt svært, og så må man altså måske lige have fat i en hæklenål for at få garnet med igennem. Det lykkedes mig her. Så fortsætter jeg bare i den næste maske her fra mit opslag. Der. Og i den næste der. Og så er jeg henne ved en drejet maske igen, så i stedet for at hoppe ind der, så hopper jeg lige ind midt i masken her. Sådan der. Og videre maske for maske her fra mit opslag. Hele vejen ned her. Så fik jeg samlet den sidste maske op her, og jeg har nu det rigtige antal masker på min pind til at fortsætte med at strikke den her skulder. Så nu skal vi vende rundt til vrangsiden, og så skal vi strikke den første række på vores diagram. Og når du strikker de første par pinde her, så hold lige øje med, at mønstret er ud for hinanden, at din snoning for eksempel ikke er skrevet hen og er midt i dine vrangmasker eller et eller andet. Jeg kan lige prøve at vise en skulder her, som jeg har lavet, så I kan se, hvordan mønstret kommer til at ligge over for hinanden.